Hej folkens. Lige her den dernede, så man kan se mig. Jeg er nu i Reno, som er sådan mini Las Vegas i Nevada. Det jeg ved ikke, om det er den anden største by her. Anyway, det er sådan en spilleby ligesom Las Vegas, bare ikke lige så stor. Undskyld, jeg har lige været nede og spise burger og fået hvidløgspomfritter med ranch dressing. Det er det nye sort. Er der sunshine? Det smager godt, mand. Det kan anbefales. Nå, men en lille lynhurtig rundtur. Toilet. Rimelig stort. Bad. Og det vilde er, at jeg giver 238 kroner for det her sted. Hvad har vi her? Nå, det er syre nok, mand. Det er sådan der, man altid ser på film. At det simpelthen er døren ind til naboen. Funky nok, mand. Så kan jeg gå ind til naboen, hvis de nu også skal åbne deres dør. Jeg har gjort mig til rette. Kamera 1, kamera, mange kameraer, alle mulige kameraer. Jeg har faktisk lige taget et polaroid af udsigten, som I ikke rigtig kan se. Men det er blevet okay. Herovre, der har jeg min udsigt. Jeg bor på 8. etage. Og vil lave en timelap. For at kunne åbne vinduet, der er mange steder af de her, i hvert fald i Las Vegas, nu er det første gang jeg lidt mere her, men i hvert fald i Las Vegas er der mange hotellerne, hvor man kun kan, så kan man kun åbne vinduet sådan her. Jeg tror det er fordi de er bange for, hvis man har spillet alle sine penge op, og så kan man tage livet af sig selv. Jeg ved det ikke. Det er i hvert fald mange af dem, man ikke kan. Og det samme var det her. Men så har jeg jo min Letterman med. Så jeg er simpelthen skruet den her ud, se, den sidder hernede i. Sådan der. Den er simpelthen skruet ud. Og så går jeg åbne vinduet, og så kan jeg lave en timelap, uden at jeg får alt det der snask med fra vinduet. Håber jeg bare ikke, der er nogen, der opdager det. Ja, det er vel sådan set det. I morgen skal jeg til San Francisco, så har jeg lige et par dage tilbage. Og så er de 5,5 uge slugt. Det skulle gå stærkt. Men nu vil jeg sætte mig ned og se, hvor jeg skal gå hen og lave nogle billeder, det ser ud. Prøv lige at se den himmel der, mand. Det er jo sådan en ret flot solnedgang. Men ja, det var sådan set bare det. Over and out fra Bro 47 her. Hey, hey.